Hallo og velkommen til. Hvor er det bare lang tid siden, at jeg har siddet foran et kamera her og haft tid og lyst til at optage. Men nu har jeg virkelig lyst til det, og nu har jeg simpelthen sat mig ned og prøver at få lavet den her video. Så velkommen til. Der er selvfølgelig sket en del siden sidst jeg lavede en video. Sidst jeg sad foran et kamera, det tror jeg næsten det er 2 måneder siden sidst. Så det er faktisk meget mærkeligt lige at sidde her igen. Altså det er selvfølgelig meget naturligt igen, men det er noget tid siden, kan jeg godt mærke, og der er selvfølgelig sket en del siden sidst. Sidste gang jeg lavede en video, hvor jeg sad foran kameraet, der sad jeg og snakkede, og der var jeg om højgravid, tæt på føde. Ej, det var jeg så egentlig faktisk ikke. Der sad jeg og snakkede om det her, om jeg faktisk var virkelig klar til at være mor, fordi det kunne være når som helst. Og nu er der så selvfølgelig gået noget tid siden, jeg tror faktisk næsten 2 måneder siden eller sådan noget lignende. Og hvor min søn er kommet til verden, eller vores søn er kommet til verden, og det, han er faktisk 7 uger i præcis i dag. Jeg ville gerne have haft ham med i videoen, men han ligger og sover lige nu, så, og han ville ikke lige ligge, hvor man kunne optage. For lige nu sidder han i sin slyngevugge, så lige nu hopper han hele tiden. Så jeg tror, jeg ville få stress af, at han konstant sad og hoppede ved siden af mig, mens jeg snakkede. Så jeg tænker bare at lægge nogle videoer og billeder op af ham imens, og sådan noget, for I må gerne se ham og sådan noget. Og det kan være, måske han er med frisk senere på videoen. Men indtil videre er det bare lige mig, der snakker, og så skal der nok komme nogle billeder og snakke rundt omkring imens. Men som sagt, jeg havde termin den 20. november, og jeg fik ingen mere, og der skete ikke en skid. Der skete faktisk ingenting. Så vi gik bare og ventede lidt, og der skete ikke noget som helst. Jeg havde ikke en eneste V eller noget som helst tegn på fødsel overhovedet. Og vi var til undersøgelse 3-4 dage efter min termin, og der skete heller ikke noget. Der fik vi taget en scanning, og han havde det jo godt, da vi fik et lille billede af, viste det her, hvis der. Og han havde det fint, og det, så der var ikke noget af, var ikke ligesom om han havde travlt eller noget. Alle mine tal var fint i det, så de var sådan, ja, der er ikke så meget der. Det eneste var så, at jeg havde graviditetssukkersyge, så derfor måtte jeg kun gå en uge over termin. Normalt må du godt gå 2 uger over termin, men dengang der måtte jeg kun gå 1 uge over termin på grund af graviditetssukkersygen, så kan den her moderkage godt stoppe med at virke nemlig lidt hurtigere. Jeg fik så en tid om lørdagen til at blive sat i gang, hvor de så prøver at starte fødslen op, og hvis jeg ikke havde født op til da, så prøver vi at sætte i gang. Og der skete ikke en skid, så vi mødte op til det her om lørdagen og blev sat i gang. Og det var simpelthen, som det skulle være. Og vi havde jo joket meget med, at Allan havde fødselsdag den 28. november. Og vi havde joket meget med, okay, hvis jeg termin den 20. november, hvad er chancen så ikke for, at han bliver født den 28. november? Og rigtigt nok, så kom vores søn til verden den 28. november 12:42. Så vi har fået en lille søn, eller en lille og en lille. Han var 4.310 gram, så 4 kilo og 300 gram. Og så var han 56 cm, så det er en okay base faktisk. Det var okay, han skulle ud. Så ja, vores søn er kommet til verden, og han hedder Sinus. S-I-N-U-S. Hej, Basie. Hej. Yeah. Hej, Sidde. Yeah. Og nej, vores næste børn skal ikke have kosinus og tangens, bare roligt. Det er så galninger vi ikke. Vi synes bare, sinus er et kæmpe sødt navn. Da vi fandt ud af, at jeg skulle have en dreng, der fandt jeg det her navn tilfældigvis. Det er sådan et gammelt dansk navn umiddelbart. Det er sådan et gammelt nordisk navn, hvor jeg fandt det, og jeg blev helt vild med det. Og så nævnte jeg til Allan, og han var like, det synes han også. Og så blev det bare sinus lige siden. Så vores søn på 7 uger i dag. Faktisk i dag er han 7 uger. Det er lidt vildt at tænke på. Altså i mit hoved han stadig sådan lidt. Altså lige kom til verden. Men så når man endelig ser ham, han er altså vokset pænt meget alligevel. Bare på 7 uger. Han har allerede taget altså næsten 2 kilo på. Så han er nok ikke så lille mere. Og han er faktisk en lidt større base, fordi han er på en høj kurve. Men først den gik fint. Der var ingen komplikationer eller noget som helst. Vi kørte bare igennem. Det tog noget tid, men det var sådan, fordi at min krop var så ikke selv altså gået i fødsel endnu. Udover, jeg havde åbnet mig op åbent nok, men jeg havde ikke nogen ve eller noget som helst. Så jeg skulle ligesom sættes i gang af det, men der var ikke nogen problemer overhovedet. Så det var faktisk en fin fødsel, synes jeg. Ikke, altså, det er ikke fordi, det var mega sjovt, men det var ikke sådan, hvor det skræmmer mig væk fra livet af, synes jeg. Så på et tidspunkt kan det godt være, at han får en lillebror eller lillesøster i fremtiden, i fremtiden. Hvor er du dygtig, Sinus. Hej, væsen. Men ellers så er det faktisk, vi er jo så med det her mor og far liv nu, og det går faktisk rigtig godt, synes jeg. Det hjalp meget, at Allan havde 5 ugers barsel lige, altså når han blev født, så havde han 5 uger hjemme sammen med mig, og det har hjulpet rigtig meget, det synes jeg, det var. Lige så lige finde den her rolle og sådan lignende, og hvad kan han, og man er bange for at ødelægge ham, og man er, trækker han nu vejret og sådan lignende, og hvordan skifter man en blæ, og er det her normalt? Men nu er vi så 7 år senere, og gammel er ikke på barsel længere, han er tilbage på arbejde, og nu er det bare mig, der er på barsel, og det fungerer.
reagerer faktisk okay godt, synes jeg. Jeg synes ikke, det er så... Altså, det er hårde sider, men jeg synes også, det er sjovt og hyggeligt, og han er jo bare en dejlig bas. Altså, jeg er jo helt vild med ham. Altså, han er min favoritmenneske i hele verden. Han bestemmer meget, men det er jo klart sådan en lille størrelse. Han bestemmer, hvornår skal spises, hvornår skal gøres det, hvornår skal han sove, altså... Der er gang i den, men han er mega sød og mega dejlig, og jeg er så glad for ham. Og vi synes faktisk, at familielivet falder også rigtig godt til. Det eneste, vi har lidt svært ved, det er, når vi skal ud af døren, og man skal have så mange ting med. Altså, vi skal have barnevogn med, vi skal have autostolen med, vi skal have en pusletaske med, vi skal huske nogle ekstra bodies med, for det er, hvis han skider eller gylper, og vi skal have nogle ekstra bukser med, for det er, hvis han skider og gylper, og så skal vi have nok blære med, og vi skal have nok klude med, og vi skal... Ja, og så skal vi også lige måske have en, han kan sove med, så vi skal have en carrier med, og måske skal vi også lige have, så vi kan køre en tur, og... Der er bare så fucking mange ting, man skal huske. Det synes jeg, det er nok det sværeste, det er at huske så meget oppakning. I forhold til før var det bare like, jamen skal vi køre? Okay, vi kører. Kør. Nu tager jeg lige lidt mere. Har vi det hele? Laver vi pakkeliste og det? Så. Men ellers så går det faktisk rigtig godt. Alle vores familier har været på besøg, selvfølgelig. Jeg hilser på ham og sådan noget. Og han er en rigtig dejlig lille sød bas, og han er blomstrer og har det rigtig, rigtig fint. Vokser, som han skal. Og... Så han er en dejlig stor basse, som er rigtig glad og har det godt. Så det var faktisk bare mere sådan, at jeg ville lave en lille opdateringsvideo, hvad der sker. Jo, selvfølgelig er vi jo så noget længere med huset, det er noget, jeg tror egentlig, jeg har optaget det. Men jeg har ikke lige fået lagt en vlog op med de opdateringer. Plus de opdateringer vil være pænt delayed nu, for det er så 2 måneder siden. Men det kan jeg måske godt lave en vlog med alligevel, I don't know. Jeg ved ikke helt. For jeg havde også optaget lidt, at vi havde lavet lidt af børneværelset. Ikke fordi der er rigtig lavet noget med det der børneværelse. Vi er sådan lidt, hvor meget gider vi egentlig at lave, fordi han kommer ikke til at bruge værelset alligevel, før han er et år eller to. Og så kan det være, at han har nogle, altså vi vil hellere lave det mere gennemført på det tidspunkt. Lige nu sover han jo endnu, så også anyway og sådan noget, så det er sådan lidt. Hvor meget gider man bruge energi på det lige nu? Men altså, der er ikke sket sindssygt meget med huset og sådan noget. En anden lille opdatering selvfølgelig, det er, jeg ved ikke hvor mange, hvis I følger mig ind på Instagram, så har I selvfølgelig også kunne se Sinus allerede. Men så har vi også opdateret om, at Milo er desværre ikke længere hos os. Han er blevet aflivet. Han havde det desværre ikke særlig godt længere. Han havde tabt sig det på sidst, men han så sund og rask ud. Vi havde ham til at tjekke, før det hele skete. Og der fik vi at vide, jamen han har det egentlig faktisk rigtig godt. Han er bare lidt tynd, men der er ikke rigtig noget ellers. Og så en måned senere ender vi så, at vi skulle aflive ham, fordi han simpelthen ikke har det. Han der er ikke noget, der stod, han stod ikke til at redde. Han havde det simpelthen så dårligt, lige pludselig ud af det blå. Så det var vi faktisk rigtig ked af, men han var 10 år, og vi var sådan et, vi vidste godt, at han ikke kom med hjem. Så vi var okay, acceptabelt af, at det skete. Han skulle bare ikke lide, altså han skulle ikke have det dårligt eller noget som helst. Og det var det eneste, der kunne gøres for ham, det var nærmest, at han skulle aflives. Han kunne ikke reddes overhovedet. Så det er lidt synd, men Milo er så desværre ikke blandt os. Og Buster tager det rigtig, rigtig fint. Det lyder så ondt, men Buster og Milo var jo ikke, de var jo ikke som sådan brødre. De var sådan mere Milo, Buster, der gik lidt røven på Milo, når han var udenfor, men ellers så gik de, altså de sov ikke sammen. De vaskede ikke hinanden, de lå ikke sammen, de legede få gange sammen, men det gjorde det heller ikke så meget til sidst her eller noget. Så de virker ikke som om det har påvirket Buster særlig meget faktisk, han virker lidt ligeglad. Og så er der nogen, der sikkert spørger, hvordan tager kattene det med Sinus, og de er pisselig glade faktisk. Ah, okay, nu siger jeg de, fordi Milo nåede jo også at opleve ham, og han var også pisselig glad med ham. Det eneste, der var lidt bange, det var, hvis han ligger tæt på, så... Oh shit, hvad er det der? Hvad fuck er det der? Men de overhovedet ikke, de opsøger ham ikke eller noget som helst eller noget, så jeg tror faktisk gerne, at de helst vil undgå ham, hvis det ikke skal være noget. Det bliver nok mere spændende, når han begynder at kravle og gå og begynder at løbe efter dem. Der er det nok mere spændende for ham også, og ikke så spændende for kattene mere. Men i hvert fald, det var faktisk bare lige en lille opdatering på vores liv, som sådan, der er ikke sket så meget ud over. Altså han er jo kæmpe den største del af vores liv lige nu, og det er lidt ham fokusen er på. Der er også derfor, jeg håber ikke, at baby spammer på Instagram og sådan lidt, men det er bare lidt, det er mit liv, der omringer lige nu. Det er om ham. Så vil jeg pege venner nok, det er, fordi han sover herovre. Så han hænger, jeg ved faktisk ikke, om I kan se det lige nu. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men han ligger over i sin vugge derovre, så det er derfor, at jeg går også chef i og peger derovre, om det han ligger og sover lige der. Bag TV'et, som man selvfølgelig ikke kan se så. Nå. Men egentlig er der ikke sket så meget ud over fødslen, som er gået rigtig fint, og han har det, han trives, og det går godt, så egentlig vil jeg bare mere at lægge op til, at måske lave en Ask Me-video, eller sådan en question-video til, jeg tænker på at lave til næste video, måske, hvor jeg prøver at svare på nogle mere spørgsmål. Hvis jeg har nogle spørgsmål omkring, altså fødsel, eller graviditet, eller hvordan det gik, eller bare omkring Sinus og os, eller sådan noget, så vil jeg rigtig gerne svare på nogle af dem. Jeg skal nok også spørge på Instagram og sådan noget, så man nok kan spørge der. Men jeg tænkte at prøve at lave en lidt... Hvorfor jeg ved ikke 100% hvad folk vil høre. Jeg mener, at vi hører en fødselsberetning. Det er måske ikke så sjovt for alle folk, fordi altså... Så sjov er en fødsel heller ikke. Men det vil jeg vel ikke gå ind for meget detaljer, og hvor meget vi vil høre om Sinus. Jeg mener, altså jeg vil gerne lave mere video med ham og sådan noget, lige når han er ikke så shy og sådan noget, men... Hvor meget gør man egentlig? Altså, hvor meget har I lyst til at høre og se? Og det mener, ellers så prøver jeg lige så stille, jeg vil gerne prøve at lave lidt mere stream og sådan noget lignende. Men i hvert fald vil jeg bare høre, om jeg lægger op til at lave en Ask Me til næste gang. Så hvis I har nogle spørgsmål, I godt kunne tænke jer at spørge,
så stil jer endelig spørgsmål i kommentarfeltet. Så vil jeg rigtig gerne tage dem op næste gang, næste video, og svare på nogle af dem, hvis der er noget, I er meget interesseret i at vide. Ja, det er faktisk bare lidt, det bare lave en opdatering og fortælle, at vores søn er kommet til verden, og han har det rigtig, rigtig fint. Men jeg håber i hvert fald, I tager rigtig godt imod ham, og synes, han er en kanon dejlig dreng, og et dejligt navn, og en dejlig fyr og sådan noget. Jeg ved godt, der var mange, der havde været spændt på, hvad han skulle hedde og sådan noget, men det var altså ikke noget mega specielt. Og jo, der er 46, der hedder, han må være nummer 46, der hedder det. Der er 45 i Danmark, der hedder det, og han er nummer 46. Så det er ikke et helt, ikke et navn, der ikke eksisterer eller noget som helst. Så Sinus, velkommen til ham. Han er det nye Madsen-medlem, og jeg håber, I tager rigtig, rigtig godt imod ham. Og så håber jeg, I må have en rigtig dejlig søndag.